Hej alle sammen, og velkommen til 35. episode af Opreda. Vi har 15 point i banken og klar til at gå ind i finalen i Community Clash. Jeg håber, vi kan vinde den endnu en gang i den her gang, en tredje forsøg. Vandt den i første og tabte den i anden. Og har nu endnu et forsøg i tredje omgang. Og det giver en del point i det, vi valgte at gemme de 15 point til på forhåbentligvis at få endnu flere point efter den her kamp. Møder det her hold, næsten utroligt, det kan være 3,5 stjerner med Sturridge og Di Maria og lidt andet af hvert. Ramirez og sådan. Han starter godt på spillet på tværs ind til Di Maria for sit første mål. Han har endda også attribute cards på dem alle sammen, så plus 10 eller plus 6 i forhold til ham. Det er et guld eller et sølv et af slagsen, så det er svært at gøre så meget ved, at han spiller ligesom bare kan løbe igennem en serie igen her. Sturridge har vel, hvad der minder om 99 hurtighed eller pace eller hvad man vil kalde det, og løber nemt igennem. Ja, det er svært at skabe alt for meget. Hans forsvar er også helt okay, på trods af han skal holde det på et lavt niveau, men det han har fået bygget et godt hold i forhold til mulighederne inden for de 3,5 stjerner, man kan have på sit hold i alt. Så får han endnu et træls mål. Det er et indlæg indtil, jeg tror, at Ramirez, der bare stiger henover, hætter den sikkert ind. Vores forsvar kan åbenbart ikke rigtig følge med. Og det bliver ved i resten af kampen, cirka. Endnu en lobbold til Sturridge. Lobber den flot, skal også siges, til 4-0. Det er sjældent, vi kommer bagud med 4 mål, må man sige. Det er godt nok ikke ofte, så det træls, skal være en finale, men det er måske også typisk, når man møder nogle af de bedre spillere i finalerne. Prøv at spille igennem her. Brian kommer ind og fint igennem. Fin afslutning. Tager stolpen. Brændt endnu en chance. Ikke fordi vi skaber det store. Får endnu en her Kroos ved kanten af feltet. Vælger at tage skud den her gang. Og den går faktisk ind til 4-1. Fint langskud. Så får vi ekstra point for til gengæld. Så får vi i hvert fald nogle point. Heller ikke så ofte Kroos scorer. Især ikke langskud der. Men okay. Sturridge igennem igen. Heller ikke fordi vi forsvarer forfærdeligt godt. Men han får meget lidt plads. Og alligevel formår han at sparke den helt op i hjørnet. Så kan se han. Altså, det bliver 5-1 selvfølgelig, det er fortjent, han vinder, men at han vinder med 5, eller vinder med at score 5, er måske ikke helt fortjent. Han kunne måske godt have nøjes med at score 3, men han var meget effektiv på en chance, og det var ikke fordi, han havde mange flere chancer, end dem, der blev vist her, og det var næsten målet det hele. 2 point for målet, og det var et langskud. Og på 17 point, vi bruger 12 af dem i første omgang til at opbrudte en get til en 4-star-skiller i Kakuta. Okay, hurtigt, god dribling. Lidt sjov med noget 4-star-skill, som man ikke den bedste, måske en, vi opbrudte snart igen, det kan man måske. 5 point tilbage, og går altså ind og spiller 2. division igen. Nu skal vi se, om vi ikke kan rykke op her i anden omgang, da vi desværre har mistet vores statistik med at rykke op efter hvert forsøg. Så i andet forsøg til 2. division, må vi se, om vi kan komme op i første. Det vil jo være fremragende allerede her. Og møder det her, den russiske liga og lidt andet af hvert. Blandingen er lidt forskelligt, men godt hold med flere inform, så man ender med Chamsik og lidt hvert. Fikir igennem, brænder. Det er skidt, han er ikke så god til afslutningen, nok sige. Det kunne være meget bedre. Vankia ned, ligger ned til Diaby. Han blev åbenbart taklet, hvad der lignede ud for feltet Vankia, men det ender med at give en straffespark. Det kan vi jo ikke klage over. Diaby får lov at tage. Op, lidt højt i midten, lidt til højre. Og et sikkert mål, 1-0. Det er heller ikke så ofte, at Diaby scorer, men han får lov at straffe, så fungerer det trods alt okay. Kan jeg kunne tage på kanten, man kan næsten gå igennem ham hans forsvar. Det er også det, jeg prøver at vise. Ikke at det bliver til den største chance i verden, at blive blokeret ud til et hjørnespark, men det er som om han bare bakker, når man begynder at drible på ham igen her. Kan jeg kunne tage tilbage til Masauka. Og igen kan gå lidt ned til baglinjen, spille på tværs, bare igen 2-0. Helt okay. Kommer foran Bifuma den her gang, der sikrer den. Så smider han en hård takling her til sidst. Og det giver det giver ikke noget, men han vælger at skride. Så ikke så dårligt. 2-0. Det er ikke så ofte, vi får et rage quit heller. Så clean sheet og lidt andet af hvert. Ikke nogen vilde mål, men stadig okay. En god start på 2. division. Første kamp, første 3 point. Som vi ser, får vi hele 10 point for rent burde kamp, spiller rage quit, 2 mål, en sejr. Så har vi 15 point. Og har kunnet lave en lidt sjov opgradering, bruger 9 af dem på at opgradere 3 ratings, og 5 af dem på at få en inform, hvilket 14 point, og vi får inform. Aubameyang, 96 pace, 85 skud. Ja, det er en sjov inform, og en inform, der forhåbentlig skal hjælpe os op til første division, så hurtigt som muligt. Så det er lidt sjovt kort at købe. Vi skal prøve det allerede her i næste kamp mod det her hold. 83 rated og 5-mands forsvarer. Han er også bare mere dog den normale. Ellers Reus og Adrian Ramos. Og er et helt okay Bundesliga-hold, må man sige. Ikke så defensivt ud over forsvaret, men ellers spiller han med mange offensive spillere. Og stikker Ramos igennem. Løber stille og roligt rundt om målet, man sparker ind til 1-0. Efter kun 8 minutter. En dårlig start for årsiden, må man sige. Det kunne være meget bedre. Men vi behøver ikke stoppe der. Vi så ret tidligt i kampen. De løber tilbage, spiller ind til Brian, spiller den stille og roligt ind over stregen, meget
sikkert skidt afsluttet, eller det ved jeg ikke, den går derind, men det er meget fladt, dårligt skud, må man sige. Så han røg sig igennem, løber bare hele vejen, og også målmanden blev nødt til at tage ham ned i feltet, og han får strafspark, men han brænder det af en eller anden grund. Det er ikke fordi, vi vælger rigtig tid eller noget som helst, han sparker bare langt forbi det ene hjørne. Men rammer sig hurtigt, løber igennem endnu en gang, ned rundt om målmanden og sparker ind til 2-1. Så endnu en gang bagud, der er også gået 22 minutter i kampen med, at der har været straffespark og store chancer og 3 mål. Så får vi næsten en kopi af det første mål bare ud, og den her gang går den ikke ind. Så endnu værre afsluttet, den er sat midt i brystet målmand næsten. Så skal jo bare Aubameyang vise, hvad han kan. En lille træk ind i banen, bliver med at løbe på tværs, afslutte med højre yderside, og den går ned i det korte hjørne, så godt afsluttet, må man sige. 2-2 og debutmål til ham. Det kan vi altid bruge. Det er sådan nogle kampe, han godt kan bruge, så her ser vi, hvad han kan. Dyb bold, han løber fra alt og alle. Sjovt nok med så voldsomt meget hurtighed. Prøver at han kan afslutte igen for den. Ja, i det korte hjørne, men den her gang tager den så stolpen. Så ikke noget mål der. Men han får den igen her på kanten af feltet. Skal også vise, at han også skal tage langskud. Hammer den op i hjørnet til 3-2. Han lavede igen, tror jeg, ydersiden er højere. Lidt nogenlige måde at afslutte på, men den går ind. Jeg skal igen undskylde for, at jeg sidder og hoster lidt, men sådan, jeg er stadig en lille smule syg. Jeg håber, I kan leve med, at det er nogen, der larmer en lille smule. Men endnu en gang en god chance her, det er stadig ved 3-2. Men det skal ikke stoppe med bare med en show. Han løber igennem igen her, nem at spille fri, når han er så hurtig. Afslutter også rigtig fint, den her gang 4-2, og hans hat-trick i hans første kamp. Det er også både mange, på mange point værd, men det er også lidt sjovt at have i hvert fald. Det er en god start, en god start på anden division, og en god start for ham også. Og vi ender med at vinde 4-2, han får også kampen spiller, sjovt nok med et hat-trick, det plejer man næsten også at gøre. Fin kamp, må man sige. Og 6 point nu, og allerede her er der gode chance for bare at vinde 2 mere for at blive i hvert fald, og heller ikke mange flere for at rykke op. Så 12 point for den kamp, og Skjøb har 13 point. Og heroppe på der vi faktisk allerede Kakuta igen, som jeg snakkede om. 3 ratings den her gang til en guldspiller i Alessandrini, som er en utrolig hurtig, fin 4-star skills, kan også afslutte og sådan. Det han ser sjov ud. Men jeg håber, I nyder at følge med i serien. Smid et like, hvis I gør. Og så ses vi i næste episode til mere anden division.